What is up YouTube? Vi er tilbage igen, og i dag er det lørdag den 7. september. Officielt en uge ude nu fra konkurrencen, og alting kører. Jeg sidder lige her med min pre-workout meal, som egentlig bare er 100 gram ris, 140 gram kylling, og skal jeg over have en agurk. Også ikke så meget fancy. Jeg har valgt at putte en lille smule kanel i, så får jeg sådan en vibe af risengrød. Det er simpelthen bare fordi man bliver sådan lidt. Der er jo ikke noget ketchup eller noget længere, nogen sodavand, light sodavand. Der er ikke noget mere på planen overhovedet, så det er bare ens hjerne, der bliver lidt skør her til sidst. Men i hvert fald, så skal jeg have mit pre-workout meal. Jeg skal op og træne skulder og triceps. Så jeg tænker bare, I følger bare med. Så sidder jeg også lige og ser lidt YouTube her. Jeg er blevet kæmpe YouTube-fan og følger folks prep her, mens jeg sidder der på prep. Der æder med mange minutters videoer, jeg får set. Så men nu vil jeg få kørt det her i hovedet, så er vi klar til at give den gas om en times tid. You can set up and optimize your diet to build the most amount of muscle. Godt, så det er tid til at lave vores intra-workout shake. Jeg har med til træningen, som er først og fremmest MyProtein, selvfølgelig. Leverer produkterne EAA, glutamin, kreatin, der er i. Vi har det lige på vægten her. Jeg tager 15 gram EAA lige nu, og så tager vi 1,5 scoop af det her glutamin der, og kreatin for jer mænd, drenge der styrketræner. Prøv at gå efter at få 1 gram kreatin per 10 kilo I vejer. Så vejer I 70 kilo. 7 gram kreatin. Kan også bare gå med 5, men har man noget muskelmasse, så kan man altså godt være lidt i den højere ende. Og på poserne der står altid sådan noget 3 gram, men det er altså lige den lave ende. Så prøv at gå efter 1 gram per 10 kilo kropsvægt I vejer. Så den her, den er dejlig kold. Den skal med til træning. Og som sagt, MyProtein, jeg har et link hernede i beskrivelsen og en kode, Mathias MP, hvis I vil ind og købe nogle produkter, og selvfølgelig spare nogle penge. Det kan vi lige så godt, så kan vi nemlig få noget mere. Og så støtter I også min rejse og min sport, mere content og så videre. Så det vil jeg sætte super meget pris på, hvis I gjorde. Og som pre-workout, prepared, jeg ved ikke, den fokuserer ikke så godt her, fra Trained by JP. Sindssygt god pre-workout, sindssygt godt, i forhold til at få pump på og så videre. God energi, hvad har den egentlig af koffein? Den hedder double scoop, den hedder 53 gram koffein, der er noget L-citrulline i, alt muligt fancy. Men det her, det er i hvert fald en kvalitets pre-workout, og det er sådan meget konsistensen på, det er sådan lidt mærkeligt, og det er også derfor, jeg lige vejer det, i stedet for at bare tage en scoop eller to, så her kører vi. I dag tænker jeg, at vi kører 12 gram. Nej, hvad bliver det? 15 gram. Svarer cirka til 2 scoops. Så der er fuld smadret på. Jeg vil gerne op og sikre mig et godt pump. En god skulder triceps træning. Og så er vi altså klar til at give den gas. Så har jeg lige noget kørsel derude i centret. Jeg vil gerne spise sådan noget cirka en time, 90 minutter, inden jeg træner. Så maden lige når at få sig lagt, komme ud i musklerne, og vi kan bruge den mængde energi, vi har fået fra maden. Bottom up. Vi er kommet i gym. Jeg har lige været inde og varmet op med nogle håndvægte. Som sagt, det er skulder og triceps i dag. Sidste træning inden peak week. Og nu skal vi egentlig køre en plate-loaded skulderpresmaskine og skræmme 2 sæt her. Så sætter lige kameraet op, og så skal vi bare trykke på.
det var faktisk det for dagens træning her. Sidste træning i en peak week. Skulder- og triceps træning. Jeg fik ikke lige filmet så meget triceps, der var simpelthen alt for mange mennesker nede i kabelstativet til sidst. Det jeg lavede til sidst efter min triceps pushdowns, det var egentlig bare et unilateralt træk herfra i kablet, hvor du trækker ned her med en arm ad gangen for at ramme forkortet del af din triceps, og efterfølgende så kørte jeg så over hovedet. Så vi kommer hele vejen rundt omkring. 2 sæt af alle øvelser jeg har lavet i dag. Så vi har været igennem noget pres med skuldrene, vi har været igennem lateral raises, både med maskine og med kabel. Så har vi været 2 sæt bagskulder, noget forskulder, triceps pres, tricep extension, overhead extension. Super simpelt 2 sæt af alle øvelser. Og ikke noget supersæt, ikke noget dropsæt, fordi det fatiger alt for meget her til sidst, og jeg skal egentlig bare have en frisk krop. Men nu tænker jeg lige, jeg skal alligevel sende en formopdatering til min coach, så I kan lige følge med her. Så kører vi lige dagens 20 minutter. Snart i mål. Snart ikke mere cardio tilbage, i og med at vi træder ind i peak week, og kroppen bare skal blive frisk. Den skal have så meget stressfri som overhovedet muligt for at komme bedst muligt, hvad skal man sige, sådan, til udtryk på dagen. Altså at den kan blive pumpet ordentligt op og vise sig fra sin bedste side. Så hjælper det ikke, at man har sindssygt stresset krop. Så cardio ned på 20 minutter nu, og jeg tænker, at det kommer ud af planen her i næste uge, altså om 2 dage. Så er vi kommet hjem igen, og lige på vejen hjem, der fik jeg en besked omkring, at der var altså en pakke til mig, og det er selvfølgelig fra MyProtein. Vi har allerede været igennem det. Linket nede i description, og rabatkode Mathias MP, ind og spare nogle procenter. Men de har i hvert fald sendt en pakke, og jeg tænker lige hurtigt at vise det, fordi der er blevet handlet nogle snacks her til efter showet, for jeg ved, at jeg kommer til at få nogle cravings på, så vi kan lige så godt holde os inden for nogle snacks, hvor der ikke er vanvittigt mange kalorier i, men også stadigvæk noget protein i. Men i hvert fald en shaker, en pose proteinchips, jeg skulle prøve for at se, om det var nice. Der er kun 100 kalorier i og 11 gram protein. Så har jeg altså også fået en... Man kan jo lige så godt tage en kasse, når man er i gang. Så er der altså sådan nogle protein cookies her, jeg også har glædet mig til at prøve. Dog bliver det først om lidt tid endnu. En uges tid, 2 ugers tid. Protein brownies, også sindssygt lækkert. Og t-shirt, skal vi lige prøve at åbne dem. Skal vi lige se, hvordan det ser ud. Oversized t-shirt, så vi har noget at vokse i. Mega fed. Og en t-shirt mere. Den har jeg allerede i forvejen. Den sidder fucking godt og er sindssygt nice materiale. Jeg kan lige prøve at se, hvad den hedder. Det er en Men's Adapt Oversized Wash t-shirt. Og det er altså sådan en navy blå farve. Der er ikke noget print på. Jo, der er et lille broderet print her i midten, så den er altså meget casual. Men sidder bare sindssygt godt og er et sindssygt behageligt materiale. Så der er blevet shoppet lidt, og som sagt, linket hernede i description, hvis I skal ind og spare nogle penge, og så støtter I også mig. Så nu skal jeg have mit post-workout meal, og det er faktisk det samme som mit pre-workout meal. 140 gram kylling og 100 gram ris, og så tror jeg faktisk, det var det lige for i dag. Jeg filmer igen i morgen, tænker jeg, så videoen kører bare videre. Og det bliver super fedt, fordi vi skal nemlig til Odense og se show. Nå venner, vi er kommet til Odense her, og prøv lige at se, hvem jeg har fundet. Goddammit. Mester Søren Mørk. Faktisk så tog jeg til Marbella for at finde ham her. Og så tager manden fucking til Danmark og forlader mig, så jeg ikke ser ham alligevel. Men i hvert fald, så synes jeg, det er lidt sjovt lige at forklare, at i januar,
der startede jeg faktisk i forløb i Søren, og der havde vi allerede planlagt, at vi skulle ned, vi skulle være skrællet, og vi skulle optimere på alle de ting, som vi kan. Og nu står vi her 9 måneder senere, og jeg er ikke forløbet med Søren mere, men Søren han ved godt, hvor jeg startede henne, og det er bare fedt at se, hvad der sker, hvis man giver den gas, overholder sine ting, eksekverer igen og igen og igen, og Søren han er en kæmpe inspiration for mig, har også sine klienter, har sin YouTube-kanal, jeg vil gerne lige linke den hernede, og er selvfølgelig også en ordentlig fyr. Men noget jeg stod og kiggede på, da jeg stod og kiggede hen i billedet, ikke? Prøv lige at mærke til, da du startede forløb hos mig, det skulle vi næsten have sat, der var du den rundhoved. Nu er jeg den rundhoved, nu er du den shredded, ikke? Tiden flyver, men det er det, der skal til. Det er det, der skal til. Så jeg tænker lige, at jeg vil hoppe ud og finde teamet. Og så lige om lidt, så kommer der altså en masse rigtig shreddede mennesker. Har du fortalt mig om, er du klar i dag? Ja, jeg er klar til at være tilskuer i dag. Er der noget? Nå, du skal ikke tage det? Nej. Det er først til. Ja, det er først næste weekend. Jeg troede, du skulle op nu. Du kommer ind helt shredded jo, for fanden. Ja. Du kan ikke stå så shredded ekstra. Jeg går bare ned og tager creme på, og så tager vi nogle på. Nå, så bare for lige at støtte de andre, der er med. Ja, lige præcis. Og så skal du op til, det er så næste uge, du stiller op? Ja, i Herning, det er sygt, for jeg sad og tænkte, jeg så alle de andre havde tan på, så stod jeg derude og købte billet, og så tænkte, hold da kæft, man, han har styr på det, hva'? Kommer bare der sådan en time senere end alle andre. Sikkert. Nå, følg med. Så ser vi altså, coach her blev malet. 2 damer på. Og prøv at se her, det er altså en off-season form, hvor man kan se strukturer i glutes. Ja tak. Sindssygt crispy. Og her har vi altså Frederik Letholm, som stiller i minus 90 kilo bodybuilding. Første show for i år. Han har 3, han skal igennem. Thank you guys. Thank you for the stage. Thank you. Yes, Frederik! Mange tak skal du have, Frederik. Så giv drengene en meget stor hånd for at starte battle. Okay guys, from pose. Ja, Jannik! From the biceps. Back to the biceps, please. Yes! For the third to the right, please. And face forward. Okay guys, you can stand the back line. Ud på diagonalen, tak. Sindssygt! Og stor tak til Jannik. Face forward, side triceps. Abdomen is well done. Abdomen is Yes! your favorite mass muscle. Trykker du til? Tryk! Yes! Thank you guys. Stor Godt, Jannik! med lov til at lave noget heroppe.
Ja, tak! Down with the pack, I roll. Up with the sack, and you know that I deserve it. I wouldn't make it, but I made it anyway. I remember saying, coach me. Så det er altså... Og vandt 2023 Arnold Classic. Også det. Så det er altså Cremen, boys. Se, det er en rigtig mand. Can we have a most muscular, please? Just the most muscular, that would be amazing. Thank you so much. Thank you so much. Tusind tak til Jonas Hansen. 202 Nana. Ja! Sindssygt stærkt! Så starter den første konkurrence. Sådan, mand. Vi begynder direkte. Jeg føler det. Tag en halvåb, bliv stående. Op over hovedet med den. Tak. Sindssygt, Nana. Så går turen altså hjem igen fra udtag og et lille sommerop. Jamen så Frederik får en anden klasse i hans klasse. Super nice conditioning og super fedt pakke han fik leveret. Skal også med til Herning i næste weekend, som jeg skal. Jannik tager også en anden plads i hans klasse. Som sagt, han står i hans off-season form. Han skulle bare deltage. Og hans kæreste Nana, som vi så her til sidst, hun vinder altså både sin klasse, og hun vinder også overall. Altså hvor alle vinderne i hver sin bikini-klasse, de bliver slået sammen, og så er det så den bedste af den bedste. Så sindssygt flot. Hun er debutant, det vil sige, det er første gang, hun stiller op, og det er bare den største respekt herfra. Det er sindssygt godt gået. I hvert fald, jamen, så har jeg modtaget mine peak week planer fra Jannik også, så nu er jeg klar på, hvad der skal ske i den næste uge. Vi justerer selvfølgelig løbende til. Jeg skal lave check-in hver dag, så vi kan se, hvordan kroppen reagerer. Og ellers er der ikke så meget andet end at sige tusind tak, fordi du har set med i den her video. Jeg håber, at du synes, den har været fed at se noget show også, se noget træning, se lidt hvad jeg har spist. Og i hvert fald, så må du rigtig gerne give et like og et subscribe hernede under videoen. Det vil jeg sætte super meget pris på, og det støtter mig mega meget. Det hjælper med, at der kommer flere mennesker ind på kanalen. Så endelig gør mig den tjeneste, det er gratis, og det giver mig lyst til at lave meget mere content. Så tusind tak, fordi du har set med. Jeg er tilbage igen om en uge. Cirka en dag ude laver jeg en video, og så kommer der selvfølgelig også showvideoer. Let's go!